frisk og udfordrende, og det gør bare en glad, og det er hyggeligt at være sammen med børnene på den her aktive ferie. Det er et godt sted, synes jeg, og det er rigtig familievenligt, fordi at der er alle de forskellige udfordringer, så man kan bare slippe børnene fri her i parken. Tryset kan bare anbefales. Det er utroligt børnevenligt og en hyggelig by. Og så er det jo nemt at komme hertil fra Oslo, hvis man tager færgen dertil. Det er et anbefale, det er det helt klart.